Så vi er tilbage. Så er på fanden. What the køkken meget nu. Jeg skal ind i prison. Vi går for screen prison. Vi skal ind i creative. Ind på den danske prison. Så er det lidt mærkeligt, at der er den danske prison, men det har jeg ikke lige bestemt. Det er ikke meget, der har lavet den. Og jeg må godt lige sige, om jeg skal, fordi jeg spiller også finde. Okay. Du kan ikke komme ind på. Så du kan gå og kigge videre. Hvem er der? Det er fordi, det er admin. Det er en admin. Det er admins. Det er en admin, det der. Ham der er super ad. Han er en admin. Jeg ved ikke, om han er. Ja, okay. Nej, det er han ikke. Rip. Prøv at gå ind. Hvorfor kan jeg komme ind? PH. Prøv at skrive PH. Nej, til PH mig. PH. Karl. Okay. Du var lige der. Karl Kruse. Jeg vil faktisk også lige sige, at jeg har sådan en retrospective specs på BD-Craft, tror jeg den hedder. 128 gange 128. Er det ikke specs? Specs, jeg ved ikke, hvordan jeg udtaler den. Jeg kan godt lige sige, om jeg vil købe med den til sådan her ud. Det er en meget simpel en. Ja, det er faktisk ret flot. Det der, det er Karl. Så lige har jeg Karl. Hey, gør I den her? Ja. Men når jeg spiller singleplayer, så vil jeg gerne lige høre, om jeg skal spille med mods, eller ikke om singleplayer, men bare om jeg skal spille med mods eller ej. Ja, og den her resource pack her. Er det her en sejt indtil videre? Det er Karl bygget på i dag. Du må godt lige skrive ned i kommen fra 1 til 10, om det er flot eller ej indtil videre. Indtil videre. Det kan godt være, at jeg kommer til at filme det, når det er færdigt. Ja. Det ser vi til den tid. Nå, er jeg fået tale nu? Det skal jeg. Fanden skifter den nu. Vi kører på, hvad fanden er det? 44 squares. 23. Det er nok. Bilmand. Skal der ikke også findes her? Den her. Må det bare køre sådan der, Karl? Nej, det er ikke det. Det skal det ikke være sådan? Nej. Hvad slet er det? Det tror jeg måske. Men vi venter lige lidt. Okay? Vi venter lidt til at få det. Hvorfor har et apple? Det starter altid med et apple. Ja, det. I don't know. Jeg tror, vi skal lave noget fedt, så den er. Vi skal se, om vi skal lave noget fedt, så den er her i en bakke, tror jeg. Nej, på en bakke. Jeg tror lige, vi skal gøre det. Vi kører med bandicam. Den kan kun optage i 15 minutter. Lige indtil vi får noget bedre noget. Eller indtil jeg får noget bedre noget. Karl har også en bandicam? Nej, han har også en YouTube-kanal. Ja. Den må jeg godt like og så op til. Den hedder Karl Korsegaming2.dk. Ja. Jeg må meget gerne også så op og like videoen. Så vil vi lave nogle meget sjove videoer. Så kan det være. Så jo flere der kommer, jo bedre videoer, og jo sjovere videoer kan det jo blive og sådan noget. Så det kan jeg altid huske på. Så er det en, der Dragon. Det må jeg også gerne skrive. Så skal jeg skrive Dragon, for eksempel et. For eksempel, hvis nu er et, den er faktisk. Jeg vil sige, Dragon, det er et. Det er Dragon, og det der, det er house. Ja. Hus. Og det der, det er Kina. Kina. Ja, fordi det er Kina. Det ligner sådan lidt Kina. Kina, 1-10. Hus, 1-10. Dragon, 1-10. Det må jeg godt skrive. Hvad I synes om den. I kan lige få et overview. Her er huset. Jeg skal lige lave det der, det skal vi tjekke. Og det er ikke færdigt endnu. Vi får bare overview nu. Det var det hus, det er ikke færdigt nu. Vi kommer til at filme det senere, når det er færdigt. Ja, jeg er i gang med at lave noget her. Til den her hus i sov, det skal være på en bakke. Glas, det er det, derfor jeg lige har fundet ud af. Så er der så på toppen her, hvad fanden er det? Hvor er det sådan nogle horn? Så er tungen, der ruller ud. Så er der en tunge, der tænder her. Munden. Og så er det indenfor. Og så er der indenfor. Lettest. Kiste. Nogle stue. Bookshelf. Og så er der bedroom, hvor man kan ligge og hygge sig. Fine. Jeg skal nok vise, hvordan man laver det der Kina-hus der. Ja, det kan vi også godt lave en tutorial om. På en hans kanal eller noget. Ja. Men den her, den tager nok lidt lang tid. Den kan vi gå ind på YouTube og søge på. How to make dragon. Ja, jeg har faktisk ikke set. Han har bygget den selv.
Så kan det godt være, det ligner en på YouTube, men han har bygget den selv. Ja. Og her er Kina. Kina-huset, der skal jeg bare skrive Kina. Bakkertag. Og Kina, og så skrive det i gang. I synes om, I kan lige få et overview. Ikke for at være onde, men Kina. Jeg synes, der var sådan det Kina-hus, Det ligner sådan lidt et... Kina-hus, det synes jeg er mega flotte. Mm. Ja, det er sådan lidt pæne. Og så er der også detaljer her. Ja, flot. Det der, kan jeg godt lide. Det var flot. Det er sådan stolt. Og det var Kina-huset. Så det, hvad fanden har du lavet? Hvad? Hvad fanden Den skal være på en bakke. Ja. Så hvis du ikke synes, at det er pænt, Det er fint. Det er ikke mit plot, og han har ikke lavet noget i den tid. det skal jeg lave. Det kommer på et tidspunkt. Jeg kan filme en video, hvor I ser det færdigt, og så kan I stemme. Hvis I synes, det er pænt nu, så må I skrive 1 til 10, hvis det er. Og så skriv house. Skriv, ja. Eller dragon. Eller Kina og house-hus, ikke? Her, det er ikke lige mig, der lavede det. Det er også rimelig for. Lille... Hvad skal det forestille? Kirke eller sådan noget? Kirke. Det behøver I ikke at stemme på. Det er ikke godt. Spring TNT. Sofie, men hvad med dig? Jeg er her stadig, Sille. Ja. Ja, det er så det. Og vi kører, Karl han kører også, det er ikke min, det er Karls. Han kører en server lige nu, den er ikke færdig endnu, og vi kan heller ikke sige noget om den. Vi er bare i gang. Det kan være, at vi, når den er færdig, så kan vi lægge den, så kan vi lægge IP'en til den dernede. Ja. Og sådan noget, ikke? Men den er ikke færdig nu, og det... Men jeg tror også, den bliver heller ikke færdig i forløb, fordi vi mangler lige noget at lave på den. Og det kan jeg klæde jer til, hvis I ved det. Kom ind på den, ikke? Den er faktisk ret. Den er ok. Ikke den bedste, men det er også god. Ja. Den er faktisk ret fed. Bare lige tænke. Nice traktor. Tænke. Falder til sådan en lille guttehus. Gudda. Okay, det var det slet ikke. En stol. Ja, og jeg får snart en ny skin. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg får snart en ny skin. Jeg synes, mit er sejt. Ja, kan vi lige se dit skin? Kom lige over. Lige lader jeg den nu. Jeg tror faktisk, det næste video, der har fået en ny skin. Det er det her pigeskin, der er rimelig nærmere. Har du selv lavet det, Karl, eller har du... Jeg har selv lavet det. Ja, han er faktisk rimelig god til det. Vi får et overview her. Bare stå stille. Stå stille, Karl! Måske under. Ja. Fedt. Nu står det på en... Nu er det på en bakke, men jeg tror, du mangler også lige den anden side, Karl. Nej, det behøver jeg ikke. Det skal være... I den anden side, der skal være bakken. Og sådan noget. Jamen, du mangler også lige den der side. Nej. Jo. Jeg skal ikke lave den. Jeg skal kun lave en bakke, som den står om på en bakke. Hvorfor det? Ja. Så det synes jeg, at det er sejt. Det giver ingen mening. Jamen, jeg skal lige sammen Det giver ingen fucking mening. Bone meal. Jeg vil simpelthen sige lidt... Skrådstræk. Der er skrådstræk. Levende-agtigt. Ja, U2. Får lige et plot, bare lige så vi har noget. Kæft, det er stort. Ja, og kæft, det er big, mand. Ja, sådan ordentligt cyklet. Synes ikke, det er sådan... Inde på mig, der er det slet ikke så stort. Nå, det er sådan noget... Kæft, det er big. Ja. Forresten, vi kan også lige gå ind på Mindtime og lige se noget. Mindtime. Og IP'en, den kan vi skrive i beskrivelsen. Begge to, der skriver bare Mindtime, og så går IP, og så IP'en, ikke? Ja. Det er på Creative, det er derovre. Og de bygger fuldstændig insane herinde, altså det er helt vildt. Shout out til dem, der bygger det der. Hvor det der, vi så på YouTube. Er det egentlig dansk? Dem der, jeg ved ikke om, er de danske, dem der har lavet Mindtime? Nej. Jeg troede, det var dansk. Ja, det skulle man næsten... Ja, man kunne ikke tro det, men altså... Ja. Der er mange i Danmark, der bygger så flot, men altså, der er også mange i England og de der andre lande, der også bygger virkelig flot. Ja,